Jeg synes i hvert fald, det er rigtig godt, at det franske formandskab er gået aktivt med ind i Worldwide News og lytter til borgerne. Og jeg tror, at de vil bruge det også bag lukkede døre, når de forhandler og sige, prøv at høre, jeres landets borgere er faktisk med på den her. Jeg har prøvet at sidde i forhandlinger, for eksempel store FN-forhandlinger, helt inden til allersidst med formandskabet. Og det at kunne pege på et lands befolkning og sige, de er altså med os på det her, I skal ture noget, det kan faktisk spille en rolle. Jeg tror, det er vigtigt, at politikere generelt får talt med nogle flere mennesker, og også bare får blive udfordret på det, man egentlig går og siger eller tager for givet, og får snakket med folk. Også fordi det skal også gå den anden vej, så får man lige pludselig skabt nogle ambassadører, der synes noget er vigtigt. Og derudover så er det bare for at få som dem, der forhandler, at få sin befolkning med sig. Det er bare helt afgørende. Så at holde møder og prøve at se, om man kan løfte klimadebatten den vej rundt, er rigtig god idé. Borgerne skal jo først og fremmest holde deres politikere fast på deres ansvar. Og så skal de blive ved med at fortælle det, som jeg har hørt i dag, at vi er mere, når I omstiller Danmark. Vi er mere, når I gerne vil være ledende ude i verden. Og vi er mere, selv når de andre lande ikke kan finde ud af det, så synes vi stadigvæk, at Danmark skal være førende på det her område.